Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det fredag, og vi skal ikke glemme hyggen. Fredag er min yndlingsdag på hele ugen. Jeg synes, vi skal starte med at vende kalenderen. Det er som sagt fredag i dag, og det er den 8. maj. Så i overmorgen er det jo morsdag, og på tirsdag den 12. maj, så er det Malles 10-års fødselsdag. Og ej, hvor vi glæder os også til at fejre vores datter på tirsdag. Men vi ser jo ikke rigtig mine forældre i de her coronatider, og vi ser heller ikke så meget mine svigerforældre, eller vi ser slet ikke mine svigerforældre eller mine forældre i de her tider. De er jo ældre mennesker, og de skal jo passe på dem selv. Så, men jeg har da tænkt på min søde mor her nu, det er mors dag, og jeg kan godt røbe allerede her, hvad jeg har givet min egen mor, fordi hun har allerede fået det på forskud. Jeg siger ikke, hvad der er i den kasse, hun skal åbne. Her på tirsdag, hun har gemt en kasse, jeg har sendt til dem med nogle ting. Så det siger jeg ikke her på videoen, hvis I ser videoen. Men jeg kan fortælle så meget, at jeg har købt et abonnement på Ude og Hjemme. Et blad til min mor i 3 måneder, får hun Ude og Hjemme i postkassen. Hver tirsdag, tror jeg, der er i 13 uger. Og det synes jeg er en fantastisk gave i de her coronatider, hvor de prøver at lade være til så tit ud at handle, at de så får et af deres rigtig gode blade. Det er faktisk et deres yndlingsblade, men de køber det ikke selv hver uge. De køber Se og Hør hver uge, og det har de gjort i 20-30 år, siden jeg var barn. Men jeg ved, de også er vildt med Ude og Hjemme. Så derfor blev de rigtig glade. Jeg tror, at tirsdags det første blad kom, hvor jeg skrev til min mor, at det var jo mors dagsgaven, og det ville det komme de næste 13 uger. Og det var de så glade for. De synes også, det var en rigtig god gaveidé. Så men Amalie og Sofie er jo ikke hjemme. De sover hos vores barnebarn Holly, og ja, det gør de, fordi det er helligdag i dag, opdagede vi, så fik de lov at sove der fra i går torsdag altså til fredag. Men jeg må ærligt indrømme, jeg savner dem, og jeg synes, det er lidt tomt uden dem. Jeg er ikke særlig god til at undvære mine børn, det må jeg ærligt indrømme. Men jeg synes også, det er dejligt, at de kan være sociale med Holly nu, de ikke går i skole nu, og selvfølgelig skal de have dækket deres sociale behov, når de har mulighed for det sammen med vores barnebarn, som jo heller ikke går i skole endnu. Så det vil jeg jo ikke hindre dem i, selvom jeg savner dem, så de sover ude. Så, men jeg tror, jeg vil gøre det i dag på videoen, at jeg vil gå ind og rydde op på deres værelser, og sørge for, at deres dyr har ren mad og vand, og I kan se med her på videoen. Hej Carla Mille, hej hundebasser. Nå, Amalie og Sofie er ikke hjemme og kan lege med jer. Hvad? Oh. Hvad siger du, Carla? Hvad siger du, skat? Så skal jeg kigge til alle dyrene i dag, hva'? Så skal jeg kigge til hamsterne og papegøjen og... Ja, ikke? Det er ikke sådan, når man har et helt zoologisk have herhjemme. Ej, vi har et helt zoologisk have snart med alle de dyr, ikke også? Ja, det har vi. Men vi elsker vores dyr. Vi elsker vores dyr. Kan du komme med den, hva'? Åh, du er en lille cirkushest. Hva'? Kom her. Kom over til mor. Kom over til mor. Kom. Kom over til mor. Kom så over til mor. Åh, hvad siger du så, Carla, hva'? Hvad siger du? Skal du ligge ned og æs? Åh, hva'? Åh, hvor dejligt. Åh, hvor dejligt, hva', Carla? Nå. Nu vil jeg gå ind, og så vil jeg komme i gang med at rydde op på pigernes værelser og se, om de ser ordentligt ud, værelserne. Og så vil jeg se til deres papegøje og deres hamster. Hva? En lille ballade med Amilla, hun er altså virkelig et hopla. Er der gang i hende, din lille søster, ikke? Er der altså gang i hende? Der er så meget gang i dig. Se, kommer Carla og tager hende lige om lidt. Se. Tag så, Milla. Tag så, Milla. Ej, jeg fik ikke fat i den. Skal jeg tage den? Skal jeg tage den? Skal jeg tage den? Ej, nu tager Carla den. Ej, hvor sjovt, Carla. Kan jeg tage den så? Tag den så. Tag den så, Carla, fra hende. Tag den fra hende. Tag den så, Carla. Kan du ikke tage den fra hende? Tag den så fra hende. Tag den fra hende. Ej, du kan da ikke gå op på hendes hoved, skat. Kom så med den. Tag den, Carla. Åh, du er slet ikke hurtig nok. Du er slet ikke hurtig nok. Nu skal jeg lige se noget sjovt. Nu har Carla fået benet. Hvad er det?
går og tage dit ben. Det skal da ikke tage fat i mig. Gå nu over og tage dit ben. Jeg er da ikke dit kødben. Gå nu over til Carla og tage dit ben. Gå til Carla. Hvad er det, du prøver at sige? Se, Carla har taget benet. Se, Carla har taget benet. I skører hunden. Ej, I kan da ikke gå under hinanden. Ej, hvad er I fjollet? Jeg er ikke dit kødben. Nej, jeg er ikke dit kødben. Prøv at se, hun har sådan en ekstra hjørnetand, som er en mælketand, der er løs. Nå, nu skal jeg altså hen og gå rent hos pigerne, på pigernes værelse, ikke? Ja. Jeg står alene på Sofias værelse, og der skal altså nyt lag og betræk på i dag. Og vi skal lige se her på hendes skrivebord, hvordan tingene ser ud. Jeg kan jo godt lide, når der er ryddet op på børneværelserne. Og vi har jo en datter, der er meget, meget kreativ og maler sten. Og det er jo også super fint med et meget kreativt barn. Men man er jo altså også nødt til at rydde op en gang imellem. Sofia, hun er rigtig god til at rydde frem, men nogle gange, så skal der jo også ryddes op igen, ikke? Helst hver gang. Man har ryddet noget frem. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor de glemmer at putte propper på tusser hver gang de tegner væggen. Om I har det samme problem. Sådan. Og så tror jeg lige, jeg skal have en klud ind. Og så tørrer jeg hendes bord her, fordi det tror hun har haft make op på sit bord her. Så er jeg lige på Sofias værelse igen, og nu har jeg taget en klud med ind med opvaskemiddel på, så jeg tror altså lige, vi prøver lige at tørre hendes skrivebord her, så der kan se lidt pænt ud. Og så, hvad laver I? Der er altså ikke en legeplads herinde, vel, hundebasser? Ej, I er da nogle værre hundebasser i dag. Jeg tror, I keder jer lidt. Hvad skal I? Nej, det må man ikke sige. Man må ikke sige kultur, fordi så tror vi bare, det skal ske lige nu. Det skal man lige vente med at sige. Så hun har da også med at tegne på alting, hende Sofia der. Nå, så fik jeg altså tørret skrivebordet af, så det ser lidt pænt ud, til Sofia kommer hjem igen. Og herover har jeg også lige tørret hendes skæg lidt af. Jeg tænker lidt på lige at se på det her fine et. Prøv at se det her Our Generations dukke med isbil. Jeg synes, den er så sød. Da jeg så den første gang, blev jeg forelsket i den, og da Sofia også kunne lide den, så tænkte jeg, at den skal hun altså have til sin 8-års fødselsdag. Og de har kun leget med den én gang, og det var lige da de fik den. Og så blev jeg med i sur, og Mason kom til at rode i alt det, de havde stillet op. Og så har de faktisk ikke fået leget med det siden, og det synes jeg bare er rigtig ærgerligt. Mason er jo også kun et år vores barnebarn, så han kan jo ikke gøre for det. De tager jo alting, når det er et år, sådan er det jo bare. Men nu er den jo altså stillet højt op, så nu kan Mason jo ikke tage det, hvis han kommer på besøg. Så jeg tænker lige at lave det rigtig hyggeligt hen i den her isbil. Og så håber jeg da, at Malle og Fia vil lege med det, når de kommer hjem. Malle har jo også fået sådan en Our Generations duk, som Sofia har, så de har jo en begge to. Og der er jo så mange fine ting med til den her bil, altså. Jeg synes simpelthen, den er så cute. Der er jo som sagt også kridt med, som man kan skrive her. Så kunne man måske skrive is 5 kroner. Jeg kan se, at de selv har prøvet at skrive noget, men nu prøver jeg lige at skrive noget. Det kunne være meget sjovt. Så har jeg lige skrevet sådan her. Is 10 kroner, kage 15 kroner, sodavand 10 kroner, Sofias bud. Ej, det er da fint, ikke? Og så prøver jeg lige at rydde op herinde. Altså det der make-up, det skal der ligge nede i make-up-skuffen. Nu prøver jeg lige at se, hvor mange ting, der egentlig hører med til denne her Our Generations. Ej, hvad er det, det er for noget sjovt noget? Fuglefrø! Åh, det er fordi, vi købte en papegøje til Malle. Eller en andulat. Der også hører med til det her Our Generations. Der hører sådan noget fuglemad med, men den har Malle inde på sit værelse. Den henter vi. Så skal jeg nok få dem til at lege lidt med alt det her igen. Jeg prøver altså lige at tage alt ud herinde, så kan man også bedre se, hvad der ligesom hørte med. Det er ligesom lidt svært, hvis ikke man ved, hvor meget legetøj, der ligesom hørte med. Fordi det er ret dyrt det her, så jeg synes også, det er vigtigt, at de leger med det og bruger det. Og så jeg synes jo bare, det er så dejligt, når Maja og Sofia gider slippe deres tablet.
og de gider lege lidt. For ved du hvad, man kan hurtigt nok blive voksen. Man skal virkelig nyde, når man er barn, og man bare kan lege. Årene, de går så stærkt. Så nu prøver jeg altså lige at svømme ud. Ej, prøv lige at se den her. Jeg tror, det er sugerør. Jamen altså, er det ikke bare for cute? Man får lyst til at være barn igen, altså. Det er simpelthen for cute, det der. Og nu har jeg fået de fleste af tingene ud. Og jeg mangler selvfølgelig lige dem. Kan I høre Malles dvævpapegøje, hvordan den skraber inde på Amalies værelse? Den skal vi også ind og kigge på i dag. Og de ikke er hjemme, er det jo ligesom mig, der lige skal sørge for, at dyrene har mad og vand osv. osv. Jeg tjekker faktisk også, selvom de er hjemme, for nogle gange, så tror jeg så godt, børn de kan glemme sådan nogle ting. Åh, prøv lige at se, hvad alt det her er. Altså, jeg skal da love for. Der hører rigtig, rigtig mange ting med til det her. Det er sjovt. Hvis nu jeg gør det rigtig, rigtig sådan spændende og... Hvad er det her for noget? Kan den ikke lukkes helt, den her? Er det noget tape, der sidder i vejen der? Jeg tror desværre, der sidder noget tape, der sidder vejen også hernede. Noget, vi skal have klippet af. Nå, det må vi lige kigge på. Hvad er det her? Ej, der har de også lagt ting ind. Nu prøver jeg altså lige at tage alting ud og se, hvad der er. Ej, er der meget med. Det er jo så vildt, altså. Det er jo det, der gør det sjovt, når man køber noget, at der er en masse tilbehør. Altså, så de kan lege med det. Hold da op med isting, og jeg glæder mig til at se på alle de ting, der hører med. Jeg prøver lige at se her. Hvad er det, der er der? Og her? Ej, jeg kan også mærke, at der er noget her i. Åh! Værsgo og tag dig en is. Hold da op, hvad er det cute. Så er der bare, så man lige kan tage en lille vaffelis. Ej, det er da for cute, altså. Og men jeg kan altså mærke, at jeg er nødt til at tage bilen ned og vende den om, for at hive alle mulige plastikting ud, som det her nede. Og der er også noget her, så døren ikke kan lukkes. Det skal jeg altså lige have vendt bilen om og taget af, så jeg tager alle de istingene op. Og så glæder mig altså til at dekorere det her så fint, til pigerne kommer hjem. Så tror jeg også, de har lyst til at lege med det. Og nu har jeg altså lige taget den ned og vendt bunden i vejret på den og fået det sidste plastik ud. Jeg kunne bare ikke lige få det ud over hjørnet, men ellers så har jeg... Og ja, jeg har taget alle tingene ned her, så vi kan lave det rigtig fint. Og ved I, hvad jeg også har opdaget? Det er, at man kan trykke her. Og her. Så blinker den, tror jeg. Nej, her blinker den. Nej, den sagde altså nogle ting lige før. Prøv lige at se. Så. Ej. Er den ikke bare cute, altså? Og det er altså ikke reklame for noget af det her. Det er bare en video, jeg laver til jer, fordi jeg gerne vil vise jer, at jeg jo som sagt rydder op på Sofias værelse. Jeg kan ikke huske, hvad vi gav for den her isbil til Sofias fødselsdag, hvis nogen er interesseret. Jeg tror, vi gav 1.500 for den. Så det er lidt peberet. Og dukkerne koster cirka 400 eller sådan noget. Men det er også derfor, jeg prøver at gøre det lidt hyggeligt nu, så... Og når de kommer hjem, de måske siger, ej, det vil vi gerne lege med. Og jeg kan se, at de har jo allerede stillet rigtig meget op her. Så det bliver bare super hyggeligt. Sofia valgte et dyr, hun valgte et hamster. Det er jo meget sødt, men desværre vores hunden er fattig hamster, så vi skal lige have syet den lidt sammen. Og der var sådan et rør med. Så der kan hamster jo lige gå herind. Og så kan vi jo aftale, at det er hende her, der har et dyr, og hun har det med på arbejde. Så ligger hamster lige dernede på gulvet, ikke? Nå, men jeg synes bare, det er så sødt med de her sugerør. Og jeg kunne se før, Malle og Fia havde lavet denne her, og det er jo sådan en her til ketchup og til at tage pølser med og sådan noget. Det er så sødt, det er til at tage pølser med, og så er det ketchup og sennep, tror jeg. Og noget bestik. Anna, og så ligger der lige en pengeseddel i. Ja. Det er jo nok i virkeligheden til pomfritter. Vi må lige se, om der kommer nogle pomfritter på et tidspunkt, fordi så skal den jo være derovre. Ja. Der er jo stadigvæk rigtig mange ting. Nå ja, her, hvis man skulle have blandet is. Simpelthen så fint. Ja. Sikker
på, pigerne vil sige, wow, det vil vi da lege med, når de kommer hjem. Ej, prøv lige at se det her krymmel. Prøv lige at se det her krymmel, hvis man skal have en soft ice med krymmel på. Altså, er det ikke bare for cute, at man kan lave sådan noget i miniature? Det skal nok stå fremme her, så man også lige kan sige, jeg vil gerne have den farve krymmel på. Ej, hvor er det cute. Kan jeg vide om det her? Nå, det er is. Isvafler også, holdt op. Jeg skal altså love for, at der er meget is der. Og prøv lige at se den her. Wow. Så godt nok lækkert ud i den bod. Hold da op. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal gøre alle tingene. Men nu har jeg prøvet at lave det sådan lidt, som Malle havde lavet det, inden Mason kom til at rive tingene ned. Det her ved jeg ikke rigtigt, om det er sådan en bakke, folk kan tage, og så er der dækket her til nogen. Det kunne man jo godt sige, at der var dækket lidt her til nogen. Så kunne de have betalt for det, så kunne de komme og hente deres bakke. Så kunne man jo sætte sådan en der. Der er faktisk fire. Okay. Sådan der. Så kan jeg lige... Denne her. Det er nok til noget grillmad jo. Det tror jeg, vi lægger derinde. Ja. Nu skal I bare se en bananasplit her, du. Wow. Det er noget af en isdessert. Det er altså virkelig noget af en isdessert. Det er altså sjovt at se, at de kan lave noget, der er så livagtigt, ikke? Det er jo helt fantastisk. Jeg tror bare, vi laver sådan en masse isdesserter her, som folk har købt og mangler lige at hente deres bakke med deres ting. Prøv lige at se her. Nu har jeg fundet mere krømmel, sådan noget chokoladekrømmel, som skal have en is. Ej, hvor er det bare cute, altså. Det er simpelthen for cute. Jeg har fundet noget til Malles papegøje, så jeg må hellere gå ind og hente papegøjen. Det hører også til den der serie Our Generations. Det hedder det, og det hedder dukken også. Men hvis nu, jeg ved ikke, hvor hun skulle have dyrene henne, men dyrene kan lige stå hernede. Der var noget mere med til papegøjen. Hvor er det? Nå jo, fuglefrø. Men fuglefrøet kan hun jo godt have heroppe bagved. Det kan hun jo godt. Så tror jeg faktisk, jeg vil samle alle iskærne. Der er også nogle små nogle her med. Så kunne man jo godt lige samle alle ishaløjser. Jeg tror altså også, der var pengesedler med. Jeg håber altså ikke, de har været smidt væk, fordi der var rigtig mange pengesedler med, da de ligesom fik det her sæt. Så det må jeg altså lige spørge børnene om. Nå, jeg prøver lige at se. Der er så mange is, at jeg dårligt ved, hvor vi skal gøre alle de is og kager. Og så blev isboden færdig, og jeg håber, at Sofie og Mae vil lege med det, når de kommer hjem. Og så må jeg altså lige spørge Sofie, hvor hun har gjort af pengesedlerne. Fordi det er jo meget sjovt, når de leger sammen, at der er pengesedler. Nu kan jeg lige vise jer, hvor fint jeg fik ryddet op her. Jeg skal bare lige hente af Mads fugl. Jeg går nok putte isterningerne ned i frityrgryden. Men det er ligesom bare for, at man kan se alt det, der er at lege med her. Og der er rigtig meget at se med isdesserter, ikke? Det er så lækkert og så fint, ikke? Carla Milla hedder du. Ja, videoen blev altså ikke helt som planlagt, fordi nu tror jeg, at jeg slutter videoen af, så bliver den for lang. Og så må vi se, om jeg kan lave en video senere, hvor I kan se, at jeg har ret sengen og skiftet sengetøj og se til papegøjen sådan og til hamsterne. Men lige nu vil jeg altså slutte videoen af, så ikke den bliver alt for lang og kedelig for jer. Men jeg fandt den her lille papegøje, der også er med til Our Generation, som skal selvfølgelig ind i ishuset. Og så var jeg lige inde på Malles værelse og hente Amalies dukke her. Så jeg prøver at vise jer det her til slut. Ja, så tror jeg, der kommer en lille papegøje, der kan stå herude foran. Og Malles dukke her, som selvfølgelig også skal være med i legen. Så tror jeg virkelig, Malle og Fia vil lege med det, når de kommer hjem. Det håber jeg. Det var meningen med det. Og jeg må heller lige give hende her halsterklæde på. Det er noget, deres storsøster Nadja har hæklet til dukkerne. Så det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fint. Ja. Så nu er den klar til, at Malle og Fia kommer hjem, og de kan gå i gang med at lege.
Men jeg slutter som sagt videoen af nu her fra hyggehjørnet af. Håber I sidder og hygger jer med denne her video, og måske laver jeg en senere, eller også laver jeg en til vores engelske kanal senere. Det har jeg faktisk aftalt med Thomas, fordi jeg skal klippe Thomas i dag. Han er blevet alt for langhåret, så han trænger til at blive klippet, og det bliver nok på engelsk, fordi det er det sjoveste. Tak fordi I så med på den her video, og vi ses, når vi ses. Tak fordi I så med.